Hej, velkommen til. Det her det er Netværk afsnit 7. Jeg hedder Anja, og du er havnet her hos mig, hvor det kommer til at handle en masse om strik og garn og tanker og teknik og alt muligt. Så jeg håber, du hænger på, og så glæder mig bare til at vise dig en hel masse og fortælle dig en hel masse forskellige ting her. Som sagt, så hedder jeg Anja. Jeg er 36 år gammel. Jeg bor i Esbjerg sammen med min mand og to piger. Og til dagligt der er jeg efterskolelærer. Og det nyder jeg rigtig meget. Lige nu der har jeg fået lov til at have et par fridage, fordi efterskolen er taget til København. Og derfor så har jeg simpelthen lige nyt at have nogle dage herhjemme, hvor jeg bare lige kunne have lidt fri. Og så kunne der altså også blive tid til at podcaste lidt. Og apropos ordet podcast, skal vi lige tale lidt om det. Fordi det er der godt nok mange, som snakker om, nu laver du jo video, og så kan det jo ikke være en podcast, og det er jo kun snak og alt det der. Så nu har jeg simpelthen været på nettet, og så har jeg været inde og finde nogle definitioner. Så nu skal I bare høre. Podcast er egentlig ikke en genre, men et format. Podcastformatet dækker over video og lydfiler. Video og lydfiler, der er udgivet på nettet. Det her det kommer fra den hjemmeside, der hedder indidansk.dk. Så jeg tænker, de har lidt styr på det der. Så altså både video og lyd. Oprindeligt så kommer ordet podcast af Apples fine iPod, som det hed i midten af nullerne. Jeg tror, det var 2004 eller sådan noget. Og så kommer der så det her ord broadcasting sammen med. Så altså iPod og broadcasting, der blev sat sammen til podcast. Senere så har man så lavet betydning med pod, lavet det til personal on demand casting. Hvilket jo bare betyder, at... jeg har lige lidt kriller i halsen her. hvilket jo bare betyder, at man kan tænde for det, når man vil, at det ikke er noget, der som sådan er live. Det kan godt være et radioprogram, og så kan man godt senere udsende det som en podcast. Det er jo ikke lige det, jeg sidder og laver på den måde her. Men alligevel så er der lidt radioprogram over det, fordi jeg sidder jo bare og taler til jer. Og forhåbentlig lytter du med. En gang imellem så vil jeg vise dig nogle ting, hvor du også kan se det. Men ellers så er det jo rigtig meget tale. Der er en hel masse forskellige genre, hvis man kan kalde det det, inden for podcast. Og jeg ved ikke, om jeg passer ind i en af de her kasser. Men i hvert fald så står der sådan her, at ordet podcast er den overordnede betegnelse for formatet lyd udgivet på nettet. Genrene, der kan man inddele dem i forskellige kategorier, alt efter hvad det er for nogle præmisser, det ligesom opfylder. Det kunne fx være det, man kalder for et hørespil, en dokumentar, en nyhedsudsendelse eller en rejsedagbog osv. osv. Og så er der jo det her, man opbygger en eller anden form for koncept omkring rammen for indholdet. Og det synes jeg jo lidt af det, som der er blevet her i strikkeverdenen, at der er blevet et bestemt koncept, som podcasterne gerne lægger sig lidt op af. Noget med den personlige fortælling omkring stress, stress for mit vedkommende, men den personlige fortælling om det strik, man nu arbejder med, og så er der jo nogle gange også nogle personlige ting, som han har lyst til at dele. Men ellers, så er der en lang liste her af forskellige emner. Jeg kunne bare lige nævne nogle af dem. Det kunne være en emnestyret podcast. Det synes jeg jo faktisk, det her det er. Det handler jo om strik, og det er jo det overordnede emne. Så kunne det også være en samtale podcast, og jeg har jo haft min søster med i min podcast et par gange, og der havde vi jo en samtale podcast, må man sige. Det kunne også være humoristisk podcast, det kunne være en dokumentarisk podcast. Og det ved jeg jo, der er nogen, for eksempel Christina Birk, hun er altid helt vildt god til at få et eller andet dokumentarisk ind over noget historisk, hun fortæller noget om, eller Basvik, hun har også gerne et eller andet, så har hun noget med kunst, eller et eller andet, hun fortæller om historie. Det kan jeg helt vildt godt lide, når der kommer sådan noget fakta med ind i det.
Så kan det også være, at man har noget politisk eller noget nyhedsagtigt. Ja, så der er mange versioner af podcast. Og jeg har bare sådan tænkt på det, fordi dengang jeg startede med det her tilbage i oktober 23, så var jeg selv meget i tvivl om det der med, skulle man kalde det podcast eller vlog, eller hvad skulle man kalde det. Og jeg synes bare, at ordet podcast dækker bedst over det, som jeg laver her. Så derfor har jeg i hvert fald tænkt mig at holde fast i, og det synes jeg også bare, I skal gøre alle jer andre, der sidder og laver de her YouTube-strikkevideoer. I kører bare med ordet podcast. I kan bare sige, at det er mig, der har sagt, at I godt må. Det er helt fint. Yes, men det var bare lige sådan lidt om det her ord podcast, som jeg selv har tænkt meget over. Ja, i dag er det den 14. marts, og det er lidt gråt. Men altså, foråret er på vej. Jeg har set masser af påskeblomster, forårsblomster ude i min have, og det kommer du også til at se noget mere af. Måske har jeg allerede lagt den her i introen. Da-da-da-da. Det er note til mit fremtids jeg. Eller noget af den stil. Ja. Nu skal vi da vist tage i gang, hva'? Nå. I dag der har jeg simpelthen kastet mig ud i en udfordring i forhold til det tekniske. Jeg har nemlig gang i to kameraer på samme tid her. Så når nu jeg vil vise jer nogle ting, så håber jeg, at jeg kan få det til at fungere rigtig godt, sådan så I kan se de ting lidt mere close-up, som jeg har lavet, og det forhåbentlig er lidt bedre kvalitet. Så det første, jeg vil vise jer, det er nogle handsker, som jeg faktisk strikkede for lidt tid siden. Så nu prøver vi lige at hoppe herover på mit ekstra kamera her. Det er de her handsker, og de har sådan en masse fine snoninger på her. Jeg håber, at det er tydeligt, så I kan se det. Og det er faktisk bare lavet med, man har en rib, der kører her. Og så de to, slutter tre masker, man har her, der skifter man så imellem og trække den ene med hen og trække den med tilbage igen, sådan, så den kommer til sådan at ligge ovenpå på en eller anden måde. De var så fine, og på bagsiden er den bare glat strikket. Lige prøve at tage den på. Sådan der. Jeg synes faktisk, den er blevet ret fin. Den er blevet en lille smule kort her. Det var meget svært, synes jeg, at vurdere, hvor lang den skulle være. Så der stod jo nogle centimeter på. Men den skal selvfølgelig passe til min hånd. Så ja, det var lige det der med at prøve sig frem. Men altså, jeg synes, det var spændende at prøve. Og også lidt sjovt at sidde med de der tre strømpepinde bare herinde omkring fingrene og så få dem lavet. Så det blev godt, og jeg synes, den har sådan en flot udtagning ned her langs hånden, eller tommelfingeren hedder det. Og så har jeg lige sådan en tråd, der stod af ind her på forsiden. Ja, men det er dem, og selve opskriften, den kommer simpelthen fra et godt gammelt blad her, der hedder Hjertegarn, eller fra Hjertegarn, der hedder hæfte nummer 11. Som jeg fik med i en gave fra min veninde Thea. Så hun gav mig noget garn, og så gav hun mig altså den her opskrift her. Så der er rigtig mange variationer her, og man kan godt fornemme, at det nok ikke er et blad, der er blevet udgivet lige for nylig. Men derfor så holder opskrifterne altså stadigvæk endnu. Men mange forskellige variationer her. Ja, så det var altså et projekt, som jeg faktisk havde færdigt, også sidste gang jeg podcastede. Jeg glemte bare fuldstændig alt om at vise jer det, fordi jeg jo havde taget dem i brug, de her handsker. Men dem er jeg glad for, og de er også blevet taget med ud i kulden, så jeg har fået dem afprøvet, og de er rigtig fine. De er strikket i hjertegarn, så det passer sammen med opskriften, i bare den, der hedder Merino, og så hedder den 150. Eller hvad hedder den? 120? Nej, 150 tror jeg. Kan jeg pludselig ikke lige huske. Det er i hvert fald strikket på pin 2,5. Så det var jo noget småtteri at sidde med. Men rigtig, rigtig sjov og spændende projekt. Ja, det var den første. Det næste, jeg vil vise jer, det er denne her.
som jeg også var i gang med at vise jer sidste gang. Jeg var i gang med at strikke den, men var ikke lige helt færdig. Og jeg synes faktisk, den er blevet lidt hyggelig. Den minder mig lidt om sådan en trefarvet is med noget chokolade og vanilje og jordbæris her. Men den er altså blevet ret så fin. Og den er til min datter Emily. Den er strikket i Extra Fine Merino fra Drops, som rigtig mange ting er, fordi jeg fortalte jo sidste gang om, at jeg havde fået en masse af det på lager. Så derfor så skulle jeg jo have gjort noget ved det, og derfor så var det også oplagt at lave sådan en stribet trøje her. Opskriften er bare fra Hobby og hed bare Rainbow T-shirt, så ikke det helt store fancy der. Man savner lidt de der vendepinde. Nu er den jo meget enkelt, så det er jo bare lige ud af landevejen. Men man savner lidt, at man lige havde haft den der forhøjning i nakken. Fordi den vil jo gerne sidde sådan lidt op i halsen på hende. Men altså, den er rigtig fin, og hun bliver i hvert fald meget glad for den. Så ja, så er det jo lige det der med at få målt af, om jeg nu havde nok af de forskellige farver. Men det er bare gået rigtig godt. Og jeg synes, at resultatet er blevet rigtig fint. Så ja, det var Rainbow T-shirten. Ja, så har jeg har faktisk fået produceret lidt efterhånden her. Så har vi den her. Og nu skal jeg lige have navnet. Den hedder Stuk Cowl. Og vi hopper lige herover igen. Den her. Sådan en halsedisse, vil man nok kalde den på dansk. Med nogle rigtig fine snoninger nedad her. Og nu kan jeg snart ikke huske, jeg tror. Og det må være det her, der er nakken, bagsiden, hvor den er kort i forhold til forsiden. Og så ellers det her. Altså helt vildt flot konstrueret, og jeg synes det herude i siden, det var bare vildt fedt. Altså den måde med de der indtagninger ned her, så de her ribsekvenser, de ligesom sådan blender sammen, det synes jeg var rigtig fint. Og så, da man så havde lavet det, så den her skulder, sadelskulder her, den går jo så ned, og så samler man op ned langs med kanten her, og får lavet sådan en flot afslutning her med ribben på den anden led. Den er også strikket det samme Extra Fine Merino garn. Det synes jeg var virkelig sjovt at prøve, og jeg synes, den var rigtig dejlig at strikke. Den har min datter Natalie fået. Hun manglede lidt sådan en til, når hun skulle cykle i skole på de kolde morgener. Så skulle hun lige have sådan en her til at have indenunder, så det ikke bliver alt for koldt. Ja. Så det var den Stuk Cowl. Det er nu altså meget sjovt. Jeg vil så sige, da jeg var nået ned med de der snoninger, så var jeg faktisk også ved at være lidt træt af at lave snoninger. Nu havde jeg jo både lavet snoninger på de der handsker og på dem her, og jeg havde også haft en anden sweater, jeg havde lavet til nat, så det var også bare vildt mange snoninger på. Så det var fint lige at få lavet et snoningsstop der midt i. Nå, men jeg var jo slet ikke færdig med at strikke det her garn, for jeg havde jo stadigvæk masser tilbage. Og så snakkede jeg med min veninde Anne, og hun har en datter, som jeg flere gange har strikket huer til. Og det er jo det der med børn, at de har det jo med at vokse. Så når man er vokset ud af den der størrelse nyfødt hue til næste størrelse, til næste størrelse, så var hun sådan, nu mangler jeg snart en hue igen. Så ja, og så snakker vi lidt om, hvad det skulle være, fordi jeg har ellers strikket den der Alberts pilothue, og den synes jeg er mega god, og den er, ved jeg, flere af dem, som jeg har strikket den til, har bare været glade for den, og den sidder rigtig godt ind til ørerne, og den lukker tæt, og den bliver ikke sådan møffet rundt, når de sådan ligger. Den sidder bare skide godt. Men problemet var, at den får ligesom ende i forhold til, hvor mange størrelser den har. Så derfor så skulle jeg finde noget andet. Og så ville jeg gerne prøve at finde en balaclava af en eller anden slags, som var god, uden at den havde det der meget voldsomme. Der er for eksempel Petit Nits, de har den der
tror den hedder Sunday eller sådan et eller andet, hvor der er meget stor krave hele vejen rundt, og så kan man jo næsten ikke have andet tøj på. Så vi snakkede lidt om, at det skulle være en, hvor den ligesom havde mere eller den der halsedisse, jeg lige har vist, med et forstykke og et bagstykke. Så det gik jeg på jagt efter, og så fandt jeg simpelthen den her. Og nu skal I bare se, den er blevet meget farverig. Sådan her. Bum. Masser af farver. Kan man se. Og man starter her ved hovedet simpelthen, og strikker ud her, bare ligesom hvis det var sådan en halskrave. Og så passede det jo meget godt med, så fik jeg brugt den lyserøde her. Og så ud i den lilla, som jeg så først fik strikket lidt for langt, fordi der stod et eller andet centimetermål, og så fik jeg målt det her stykke i stedet for hele stykket. Så var den jo lige pludselig alt for lang. Så kunne jeg godt se, at den lige pludselig kunne passe min datter på 8, og det her var en størrelse 2-3 år, at det duede ikke. Så har den vendepinden her på panden, eller hvad skal man kalde det, den forreste del af hovedet, for ligesom at få den her runding med til hovedet. Og så har den bare den smukkeste afslutning her om bagpå, med sådan en femstjernet her inde i midten, med indtagninger. Og der strikker man frem og tilbage et stykke tid her på det her stykke her. Og der samler man så maskerne op, når man skal til at lave selve halsen her. Og først så havde jeg brugt en rød på det her stykke, men det kom bare til at se alt for voldsomt ud. Det var ligesom om den røde, den dominerede bare alt for meget. Og jeg ved ikke om den, når jeg nu ser det sådan sammen med det her nede, om den så ville have været god, men på det tidspunkt så tænkte jeg i hvert fald, det duede slet ikke. Så nu blev den gul. Og jeg tænker også, når man har den på, så bliver det gule jo også gemt en lille smule mellem, altså fordi det er en hals, ikke? Men så hernede, nederst, der har den så brudt rib, og der havde jeg noget strømpegarn, som jeg så kunne sætte sammen med en tynd merino. Og så kunne jeg få en tykkelse, der passede til. Så der har man lige den der lille sadelskulder. Og jeg har så valgt at lave den her del lidt kortere, så den ikke fortsætter i en uendelighed. Men jeg tror faktisk, den skulle have været noget, der minder om dobbelt så lang, som jeg har lavet den her. Men det kan man jo heldigvis bare helt selv bestemme, hvad man tænker der. Så nu hvor jeg har vist jer den her, så kan jeg jo få den transporteret hjem til den rette ejermand. Og jeg tænker også, at det kan være, hun snart kan passe den, deres datter. Hun er ikke to endnu. Nå, men den hedder jo en Ylja Balaklava, den her. Og jeg tror måske, at hende, der har lavet opskriften, hun kommer fra Island eller sådan noget. Men i hvert fald så var den både på dansk og islandsk og engelsk, tror jeg. Af de her. Så den kan jeg virkelig, virkelig anbefale, og hun laver mange andre flotte ting. Altså, jeg tror, at jeg så, at hun havde sådan nogle hættetrøjer også, hvor den her stjernehætte, den indgik, og andre konstruktioner af huer, eller ikke konstruktioner, men måske versioner med den samme konstruktion, hvor den har det her og det her nede i nakken. Så altså, hende kan jeg virkelig anbefale. Den var lidt dyr, vil jeg sige, selve opskriften. Og jeg kan ikke huske, om det var den, der måske blev den sat lidt ned, faktisk, i pris. Men altså, jeg synes bare, at den var helt fantastisk, og det skulle bare være den, så derfor så købte jeg den. Og det er helt sikkert en hue, jeg kommer til at strikke igen, hvis jeg skal lave en gave igen til nogen, så vil det give mening for mig at bruge den. Så nu er jeg jo spændt på at høre, hvordan den så bliver i brug. Jeg håber, at den bliver rigtig god. Yes! Det er det, som jeg sådan lige i den nyeste tid her har fået lavet færdig. Og så faldt jeg lige over noget, som jeg ikke har vist. Og det var simpelthen fordi, at jeg blev så sur på den, at den måtte bare gå væk, måtte den. Og det er jo efterhånden ved at være længe siden. Og jeg har jo strikket siden august 22 cirka. Sådan for alvor. Det har jeg jo fortalt lidt om tidligere. Men i hvert fald, så følte jeg mig ret meget nybegynder på det tidspunkt. Jeg kunne strikke ret og vrang, og jeg kunne finde ud af at slå op. Det var vel sådan cirka det, jeg kunne finde ud af. På et tidspunkt, da der så er gået nogle måneder, så tænkte jeg, nu skal jeg prøve det der med sådan et diagram og med hulmønster og sådan noget. Så jeg kastede mig ud i sådan en her, en lille cardigan. Og altså i virkeligheden er den jo blevet rigtig, rigtig sød. Den er strikket i drops
Baby Merino hedder den. Jeg tror farven hedder Orkidé, hvis jeg lige husker rigtigt her. Og den er jo sådan set blevet rigtig fin. Men altså, det der med strikkefasthed, det er jo noget, vi alle sammen bøvler med ind imellem. Og jeg havde lavet strikkeprøver, jeg tror, måske havde jeg ikke vasket den, det var nok det, der var. Men jeg havde i hvert fald lavet strikkeprøver, hvor jeg sådan tænkte, så skal det være den pind, og så skal det være sådan sådan. Men den passer bare slet ikke med målene. Den er blevet sådan ligesom alt for bred. Det her det er så efter vask, ikke også? Så den er jo blevet alt for bred og ligesom for kort på ærmerne. Så det skal jo være en meget, meget tyk baby med meget korte arme, eller sådan et eller andet, der skal bruge den her. Så oprindeligt så var det tænkt som en barselsgave til en, men jeg blev simpelthen så både ked af det faktisk, fordi nu har jeg brugt så lang tid på at lave den, og frustreret over, hvorfor det ikke lige passede og sådan. At den blev bare kylet ind i skabet, så har jeg ikke givet at kigge på den. Men nu viser jeg den altså frem, fordi jeg synes jo egentlig, den er blevet meget flot. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der måske kunne have lyst til at prøve, om den kunne bruges på deres barn på et tidspunkt. Den fik i hvert fald aldrig knapper. Jeg havde købt sådan nogle perlemorsknapper til den, men den fik jeg aldrig sat på. Men jeg kan da lige få en lille close-up her. Den har jo sådan nogle ret søde blade her. Jeg tror opskriften, det var bare en gratis opskrift. Jeg tror det var drops. Jeg kan lige skrive navnet her. Men den var jo sådan set rigtig fin, og der var alle de der pletter og sådan noget. Men jeg kan også huske, at jeg synes, det var svært at forstå det. Og jeg tror også, jeg tænkte, i hvert fald efter, at jeg havde strikket den her, at jeg gad nok ikke rigtig at strikke drops opskrifter igen. Så ville jeg nok hellere betale nogle penge, og så få en god opskrift, end det her, hvor man sådan selv skal tænke sig lidt til det hele. Den har de her picot-kanter ude i afslutningen, og de er jo sådan set mega søde. Både på ærmerne og rundt her. Så ja, et sådan semi-vellykket, semi-mislykket projekt, men den skal der jo også være plads til at vise frem. Har jo også lige sådan en hulkant her oppe i halsen. Ja, men nu må vi se, om der en anden dag kommer et lille barn, som kunne passe den og kunne have lyst til at bruge den. Jeps, det var det. Så nu er vi faktisk nået igennem de ting, som jeg har strikket siden sidst. Og så har jeg tænkt, at jeg gerne vil fortælle jer lidt om, hvordan jeg holder styr på mine projekter. Fordi jeg ved, der er mange, der køber forskellige bøger, projektbøger eller strikkejournaler, eller hvad de nu hedder, alle de her forskellige ting, og så manuelt skriver ned og sætter billeder ind og tegner billeder og laver alle sådan nogle ting der. Og det er bare slet ikke mig. Det får jeg ikke gjort, og hvis jeg endelig gjorde det, så tror jeg, at jeg kun ville få det gjort på den første, og så var det det. Så var det ikke sjovt mere. Så det er ikke rigtig meget, men til gengæld kan jeg rigtig godt lide det der digitale. Jeg kan godt lide at skrive noter på min mobil og se, om der er nogle apps, man kan bruge til nogle forskellige ting. Og der er helt sikkert mange, der kender den store strikkejournal. Den hedder Min Strikkejournal af Kimi Munkholm, hvor hun jo også har integreret sine videoer i det, og det er sikkert rigtig smart. Og jeg er jo total kæmpe fan af Kimi Munkholm. Men det der jo er med hendes app, det er jo, at det er en betalingsapp. Og der kan jeg godt mærke, så bliver jeg nærig. Jeg køber opskrifter, og jeg støtter designerne på den måde der. Men det der med at købe abonnementer til forskellige apps og sådan noget, det er altså noget, jeg er lidt nærig med. Så jeg måtte jo ligesom på markedet for at se, hvad kunne man så få. Og så er der altså den her rigtig, rigtig smarte app, som hedder Knit. KNIT, Knit. Og den er gratis. Der er nogle ting, som man kan få puttet, hvis man køber abonnement til den, så er der nogle ekstra features, man ligesom kan bruge i appen. Men man kan sagtens bruge den uden også. I kan jo se her, hvordan det fungerer. Jeg har mine færdige projekter liggende, og så kan jeg jo scrolle ned igennem dem og se, hvornår var det, jeg lavede de forskellige ting færdige.
Når jeg opretter et nyt projekt, så kan jeg jo skrive ind, hvad er det for noget garn, jeg bruger, hvilken størrelse pind, alle de der ting, som man jo gerne vil have til senere. Jeg synes altid, det er rart, hvis jeg har brugt et garn tidligere, og jeg gerne vil bruge det igen, at jeg så kan gå ind og se, nå, men hvordan er det nu, det var med det. Hvad var min strikkefasthed der, eller hvad hed den farve, eller hvad det nu kan være. Jeg forsøger også at huske at skrive noter, hvis der nu er et eller andet i den opskrift, jeg har brugt, som har været svært at forstå, eller jeg har misforstået et eller andet. Hvis jeg nu fik lyst til at strikke den igen, det er ikke fordi, jeg sådan synes, jeg genbruger opskrifter vildt meget på den måde. Der er nogle få ting, som jeg sådan strikker igen, blandt andet huer til babyer og sådan noget. Så kan jeg jo egentlig godt lide sådan at udfordre mig selv. Men det kunne jo også være, at der var en anden en, som skulle strikke den opskrift, og så kunne de bruge mine noter, hvis vi nu kommer til at snakke om det. Så ja, så der er altså de færdige projekter, og så er der jo aktive projekter, og der er fremtidige projekter, eller man kan ikke huske, hvad den hedder. Men ja, så man kan ligesom både planlagte hedder det nok. Man kan planlægge de ting, som man kunne have lyst til at strikke. Og det sker jo også tit, at jeg sætter noget ind der, som så sletter igen, fordi det var ikke lige noget, jeg så fik lyst til. Og jeg har jo tidligere talt om det her med Make 9, at det er slet ikke mig, fordi at jeg sådan bliver fastlåst i, at noget bestemt, jeg sådan skal gøre, det er ikke rigtig lige noget, jeg har lyst til. Så det skal helst være hyggeligt, og det skal være lystbetonet. Ja, og så skal jeg jo gøre det, som jeg har lyst til i forhold til det her strik. Ja, så jeg kan i hvert fald varmt anbefale den her knit. Og der er også ligesom en eller anden form for society, eller der er sådan noget netværk, halløj, omkring den der app også. Man kan følge dem på Instagram og sådan nogle ting. Så det er bare lige en lille varm anbefaling her for mig, hvis du også måske er til den digitale løsning. Ja, og så kan jeg bare godt lide det der med, at man kan putte billeder ind. Man kan tage billeder undervejs og sætte ind. Jeg plejer gerne at tage billedet fra opskriften, hvis jeg har mulighed for det. Enten tage et billede, eller hvis den ligger online. Og så sætte den ind først, og når jeg så selv kommer i gang med mit, jamen, så tager jeg billeder undervejs sådan i processen, så jeg har lidt med, hvordan var det i starten, og hvordan blev det så senere. Og sådan. Ja, så varm anbefaling til at bruge den. Det er i hvert fald noget, jeg har været rigtig glad for. Nå, men så vil jeg rigtig gerne fortælle jer lidt om, hvad det er, jeg strikker på lige for tiden. Jeg havde på et tidspunkt for ikke så længe siden sådan lidt krise over, at nu havde jeg ikke rigtig nogen projekter i gang. Så, og det er jo også fint nogle gange at få sluttet nogle ting af. Så det gjorde jo, at jeg havde mulighed for at gå i gang med nogle nye. Og jeg har simpelthen kastet mig over et tæppe. Og det troede jeg altså aldrig, det skulle ske. Ja, jeg må hellere lige vise det her over på mit gode close-up-kamera her. Så I kan se, hvad det er for noget. Det er et Stephen West tæppe. Og det ser sådan her ud, når man sådan ser på skabelonen for, hvordan det ligesom skal blive. Og jeg har strikket næsten hele den her trekant her. Jeg mangler lige det sidste herop. Så jeg er ikke helt halvvejs endnu, men vi nærmer os. Det er en masse forskellige rester. Og min tanke var netop med det, at jeg havde jo simpelthen så meget garn liggende af sådan nogle små snutter og halve garnnøgler og sådan noget, hvor man tænkte, det får man aldrig brugt, og så ligger det bare der. Så jeg tænkte, nu laver vi det til et tæppe. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan vise det. Ved at blive lidt stort, og der er mange farver. Jeg er herinde et eller andet sted. Og så har alle de forskellige farver jo sådan hver sin lille historie fra et eller andet. Den her kan I måske kende fra den hue, jeg lige viste lige før. Der var det der strømpegarn igen. Så har vi nogle af de samme farver her, som der var med i Natalies stribede trøje. Og en blå en her, som er sådan et strømpegarn, eller så er det mest merinogarner. Den her nede, det er også et strømpegarn, som jeg har sat sammen med et andet tyndt garn.
Og så kunne jeg godt tænke mig, at der skulle være nogle forskellige tekstiler, altså forskellige slags garn. Og her har jeg sådan en, den hedder Drops Melody, som jeg lavede sådan en slip over af på et tidspunkt. Og jeg synes, det er blevet ret fedt det der med, at man har sådan en med sådan lidt halo på, og så har man den op imod de her merino garner. Så lige en sort en her. Så har jeg et felt her med Lima. Et lidt tykkere garn end de andre. Det kan man godt fornemme lidt, men altså det gør jo ikke så meget. Sådan et tæppe. Og så har jeg lige lidt mere af sådan en Melody her. Bare en lidt lysere farve. Så er der den her. Det er en halv bomuld, halv uld. Den hedder vel bare Cotton Merino, tror jeg, fra Drops. Og den er lidt tyndere. Man kan godt se, der er lidt, man kan lidt bedre se igen den. Men igen, så er det jo forskellige kvaliteter og sådan. Så det synes jeg ikke gør noget. Det er kun sjovt. Lige nu der er jeg gået en lille smule i stå med den, og det er blandt andet også lidt fordi, at jeg synes, jeg er lidt af løbet tør for, hvad er det for nogle garn, jeg så skal bruge, og at jeg måske ikke har så meget tilbage i den tykkelse. Så det kommer jo igen på et tidspunkt, når jeg får nogle flere rester, når jeg strikker noget mere. Og den har så fået sådan en kurv her at bo i. Den fandt jeg simpelthen bare i Rema 1000. Så der er lige lidt af nogle af de her forskellige garner hernede, som kan bruges til det. Blandt andet håbede jeg at få den her med ind i, som er en sød lille en fra en t-shirt, jeg lavede til Natalie på et tidspunkt, som faktisk er bomuld og silke, men som har en lidt sjov struktur. Ja, den her håber jeg også at få med ind i fra en nederdel, jeg lavede på et tidspunkt. Så der er sådan lidt forskelligt der. Men det er sådan et ongoing tæppe, og Kirsten Brun, hun kører med det her års tæppe, så den hopper jeg bare på og siger, yes, lad os se, om jeg kan få det færdigt, inden der er gået et år. og så bliver der nogle gange strikket meget på det, og nogle gange holder det lige lidt pause. Og det er så der, jeg er lige nu, at det holder lidt pause. Men jeg elsker Steven West, og jeg elsker det der med, hvordan han får tingene til at gå op. Den der matematiske forståelse, han har, at hvis man så gør sådan og sådan, og tager tre op og laver en, og tager tre op og laver en, eller hvad det nu er, de her forskellige ting, så ja, det er bare sådan fascinerende at få tingene til at passe sammen. Men han er jo også bare virkelig dygtig. Ja. Hvad har jeg så? Så har jeg en koglehue. Den tager vi lige herover. Nu skal jeg bare se. Den er simpelthen blevet så flot. Jeg er jo så ikke lige færdig nu. Så der er heldigvis masser af strikketid på den endnu. Eller altså, der er været noget. Men den er så fin. Den er fra Klompe Lompe. Og det ser vildt avanceret ud, men det er det bare slet ikke. Men det er mega fint. Og så hernede, der har den så de her snoninger, hvor det kun er to masker, man bytter plads med. Så det er der til at overskue, så man behøver ikke at have snoningspinden i gang. Men det her, det er simpelthen lige til at gå til. En masse pinde med rat, så har man lige et par pinde med rat, og så har man det her, hvor man tager de her op, så det bliver til en. Jeg glæder mig sådan til at få den her færdig, så jeg kan bruge den. Jeg havde været lidt for optimistisk og nøjes med først at kun at købe ét garnnøgle til den. Og det var lidt en regnfejl, eller måske jeg bare lige var lidt forvirret over, hvor meget der skulle bruges til den. Det var jo et andet garn end det, som jeg har brugt. Det her Tjavt Runde fra Hjertegarn. Og så var jeg bare lidt forvirret over, hvor mange meter jeg skulle bruge. Men altså heldigvis så i min lokale garnforretning herovre i Esbjerg Garn, der kunne jeg godt få fundet den samme indfarvning igen. Så det var jo fint. Så nu har jeg fået garn nummer 2 her, nøgle nummer 2, så jeg kan komme videre. Så det bliver fedt. Og for den så har jeg både en hue og et par vanter, som jeg kan bruge. Og jeg har jo for noget tid siden lavet en Oslo-hue, og den bruger jeg også meget flittigt. Men den her, det kunne være sådan en lidt lettere hue også til, når det bliver forår. Så den glæder jeg mig til at blive færdig med. Og jeg glæder mig også til at strikke den færdig, for jeg synes, den er rigtig sjov at strikke. Og det er på pind 2,5. Så det er noget småtteri.
Hvad skal jeg så vise jer? Så skal jeg vise jer det kavle, som jeg er i gang med. Halsrør. Kan man også kalde det. Jeg skal lige have styr på alle nøglerne. De er stukket lidt af her. Sådan. Jeg har også vist det lidt frem på min Instagram. Men den bliver simpelthen så fin. Og det er jo sådan en natsværmer. Og så med en masse hul om hej rundt om. Som godt kan være lidt svært lige at overskue, når man sidder med det. Den har sådan set ligget stille i lang tid. Det var noget, jeg fik af Anita. Til Anita, som har havmasken. Jeg fik det til, vi havde givet hinanden adventskalender i december. Og der var det her så en af pakkerne. Og jeg har ikke prøvet at strikke flerfarvestrik før. Så det var lidt af en udfordring at skulle kaste mig ud i det. Men det er jo så vist, at det kunne jeg godt finde af. Så det er jo heldigt. Det er godt nok. Det er svært, synes jeg. Og det kræver rigtig meget koncentration. Og nu skal vi så lige se, hvor dygtig jeg er herinde på bagsiden. Fordi jeg får faktisk låst det her garn rigtig ofte. Sådan cirka hver tredje maske. Fire masker, så trækker jeg den helst ikke længere end det. Så derfor så ser det sådan her. Så bliver det jo sådan helt tæt. Nærmest vævestrik her på bagsiden. Der er lige nogle gange, hvor jeg kommer til at gøre det der med, hvor man låser i samme række, hvis man kan sige sådan, eller samme maske henover. Det er jo så ikke så heldigt. Altså, det betyder ikke så meget for det her projekt, men der vil nok være nogle projekter, hvor det vil betyde mere. Ja. Men den er mega dejlig blød. Og garnet her er noget håndfarvet garn fra Painters Yarn. Og den hedder A Stormy Weather, den her. Og det er sådan noget med lidt jak i. Og det bliver simpelthen så blødt og lækkert. Og så er det sådan en merino her, samme måde. Ja, her er der også gang i lidt snoninger af en slags, altså lidt nogle falske snoninger. Men kan man se det? Sådan over tre masker, hvor der så er noget, hvor man flytter ind imellem. Så. Men det bliver så fint, og jeg glæder mig også til at kan bruge den. Nu bliver det selvfølgelig sommer lige om lidt, men derfor kan det jo godt være en kold vind, og man har brug for at dække halsen lidt. Men nu er jeg faktisk færdig med selve den her natsværmer. Og jeg kan lige vise, så jeg kan finde det. Det kan jeg ikke. Men i hvert fald så mangler jeg ikke ret meget. Jeg er på pin 47, og der er 63 pinde i det hele. Og så skal der også lige laves den her rib-ting igen. Men i forhold til det her med at strikke flerfarvestrik, så var jeg virkelig i vildrede, hvad jeg lige skulle stille op med det. Fordi jeg synes, det var rigtig, rigtig svært at følge med i diagrammet. Og jeg har ellers før strikket efter diagram, når jeg skulle strikke mønsterstrik af forskellige slags med hulmønstre og den slags. Og det synes jeg ikke, at det er noget problem at følge med i det. Men det her, det er jo svært, fordi at, der er jo så mange pletter, og hvor det ikke sådan lige umiddelbart giver mening. Nå, men nu skal du have fem af dem, og tre af dem, og to af dem. Og, altså, der er jo ikke sådan på samme måde et system. Så bliver det gentaget tre gange, og så har man lige fået det lært, og så kommer der en ny pind. Så jeg synes faktisk, det er lidt svært at følge med. Men så var jeg i strikkeklub på et tidspunkt til sådan noget strikkecafé i Esbjerg Garn. Og der var der en, som forærede mig sådan en magnet. Det er bare sådan en køleskabsmagnet her. Sådan en pind. Og det er jo smart nok, men det er jo ikke så smart, hvis man ikke har noget magnetisk, den kunne sidde på. Så det gik jeg lidt rundt og tænkte, hvad kunne jeg lige finde? Og jeg ved godt, man kan købe de der magnettavler og sådan noget. Men jeg tænkte, hvis jeg nu lige havde et eller andet, så ville det være smart. Og så foreslog min kloge mand, at jeg kunne jo bare bruge et nålestativ. Det har jeg jo herhjemme. Så nu vil jeg bare lige vise jer, hvis jeg kan få den med ind i billedet her. Ta-da-da-da. Sådan der. Sådan ser det ud. Så kan jeg bare flytte den
så det lige passer med, hvor jeg er henne i opskriften. Og så kan jeg få det lavet. Og samtidig så er den jo så også i en god højde, når jeg har den ved siden af mig. Jeg skal ikke hen på et bord, jeg skal ikke flytte rundt på det. Den står bare lige foran mig. Og så er det meget nemmere at komme til at finde ud af, hvor man er henne og få kigget på det. Og det har bare gjort, at nu går det meget hurtigere med at få det lavet, og jeg nyder det også mere. For jeg kan simpelthen bedre overskue det. Så det er selvfølgelig ikke alle, der lige lægger ind med en nødstativ, men nu har jeg jo en del med musik, eller har haft en del med musik at gøre også. Og derfor så har jeg jo lidt forskelligt udstyr. Så det kan i hvert fald anbefales, hvis ikke man har lyst til at købe en magnettavle til et par 100 kroner, så kan man købe en udstativ til et par 1000. Eller hvad de nu koster. Yes, jeg vælter rundt i papir her. Det var det her kavl. Cecropia kavl, ja. Og så er jeg faktisk blevet teststrikker. Og jeg har ikke prøvet at teste opskrifter før. Men min søster Anita, som I jo har hørt noget om, havmasken, hun har været i gang med for lang tid siden at lave en opskrift. Og nu ville hun så gerne prøve at få den skrevet ind, sådan, så andre også kunne forstå det. Og så spurgte hun, om jeg ville være teststrikker, og det vil jeg gerne. Jeg er ikke nået så sådan helt vildt langt, også fordi jeg faktisk er i gang med to størrelser på samme tid. Nu skal jeg lige se, om jeg kan være her for alle mine sager. Vi hopper lige herover igen. Se. Jeg har sådan nogle forstykker her. Det bliver sådan en vest. Den hedder pilevest. Og måske kan jeg lige vise det med den lille her størrelserne her. Jeg tror, sådan her, de skal vende. Sådan der. Så er det ligesom, hvis man ser barnet forfra her, så har man de to forstykker. Og det har jeg så været med til at skulle teste. Og det er jo en masse frem og tilbage, og gentage, og pille op, og tælle, og sms'er frem og tilbage, ikke mindst. Om nu har jeg det, og nu har jeg det, og hvad skal vi så? Og ja, alt det der. Det her, det er en størrelse 6 år, og den anden, jeg er i gang med her, det er så en størrelse 12 år. Så den er jo selvfølgelig lidt større. Det er helt vildt flot. Altså, det er virkelig en fin konstruktion, det her med at lave de der indtagninger, så man får pilen her i midten, og det samme her for neden. Nu glæder jeg mig også til at se, hvordan det næste det bliver, når jeg kommer videre fra forestillerne her og skal prøve at have det sat sammen. Det er nemlig en opskrift, hvor man ikke skal sy det sammen, altså det skal ikke monteres, men det er noget med, at man strikker det ned ind i. Så det glæder mig jo til at se, hvad hun har tænkt sig med det. Men så langt har jeg ikke læst frem endnu. Jeg prøver at tage det sådan lidt ad gangen, også sådan, så det bliver mest autentisk, kan man måske sige. Og så forsøger jeg jo at komme med mine inputs med, kunne man gøre det på den måde, eller hvis man nu omformulerede det her det, eller ja, sådan nogle ting. Og så bliver det forhåbentlig rigtig, rigtig godt. Så det skal I glæde jer til, når den udkommer på et eller andet tidspunkt, at I kan strikke jer en pilevest. Den er jo strikket på rimelig tykke pinde, så på den måde så er det noget, der går stærkt. Lige nu der er jeg i gang med det andet forstykke her på 12'eren, og det ser lige nu sådan her ud. Fordi jeg måtte lige pille en hel masse op og så starte igen. Og sådan er det jo hele tiden, når vi skal prøve nogle ting af. Sådan, hvad hvis vi gør det på den måde? Hvad hvis vi gør det på den måde? Så må vi prøve det af. Og det er der sådan set også noget sjovt i. Så, men selvfølgelig så er det jo ikke noget, jeg bare lige strikker på, sådan når jeg sidder ude et eller andet sted. Det skal jo være sådan, at jeg tænker mig om og får nærlæst, hvad der står, så jeg ikke får lavet fejl, men at jeg 100% følger det, der er skrevet, sådan, så vi kan se, om det kommer til at passe. Så det er pilevesten, som jeg er i gang med. Og det krævede jo også lige et par strikkeprøver her. 3 styks. Og Anissa, hun har jo lært mig det her med, at hvis man så lige har lagt den fra sig, og man ikke kan huske, hvad pind man brugte, så kan man lige lave de her huller. Så det her, den er lavet på en pind 7. Der er 7 huller. Kan I se det? Der. Få den lige herover. Sådan der. 7 huller.
Bum. Og så prøvede jeg jo så på en pin 6. Det var stadigvæk heller ikke det rigtige. Så prøvede jeg på en pin 5,5. Så lykkedes det mig at finde det rigtige. Så jeg skulle altså strikke den på en pin 5,5 i det her garn. Hvor Anita, hun havde selv strikket den på en pin 7. Men så strikker vi jo så forskelligt. Så der er det vigtigt at få styr på sin strikkeprøve. Jeg laver altid strikkeprøve på den her måde, hvor jeg lige laver et par riller i bunden først. Og så laver jeg glatstrik ind i midten, som jo er det, man skal tælle på. Og så laver jeg rillestrik herude siden, så det ruller. Og når jeg så har cirka 5 cm eller noget den stil, så synes jeg efterhånden, jeg har sådan, at jeg kan måle på det. Det ikke bliver skævt heroppe på pinden og sådan noget. Så er det jo på med lineal, og så fortalt de her V'er. Der kan jeg jo lige sige til, hvis der er nogen, der sidder nye strikker, at så er det jo de her V'er, man skal kigge efter og tælle. Og det er dem, man tæller, hvor mange der så er af på 10 cm. Yes. Så strikkeprøver, det er godt. Det er også nogle gange lidt kedeligt, men det er godt at få styr på det, sådan, så man ved, at det, man laver, det kommer til at passe. Og apropos strikkeprøver, så er jeg faktisk i gang med endnu en. Og det er til et projekt, jeg ikke er begyndt på endnu. Derfor en strikkeprøve. Det ser sådan her ud indtil videre. Det er sådan et fint garn her. Det er til min Swayline. Flytter vi lige det her. Den bliver lige lidt mørkere, tror jeg, her på kameraet, end den er i virkeligheden. Den hedder Petroleum, farven her. Og jeg tror altså, det bliver rigtig godt. Opskriften, den skal jeg lige vise jer. Eller billedet af, hvordan den bliver. Det er den her Swayline sweater, som jeg før har snakket om. Det er ikke så lang tid siden den udkom, og jeg synes bare, den er vildt flot. Den har sådan nogle fede detaljer ned af ryggen og skuldrene her, med den her rib-del, som også deler sig og sådan noget. Så ja, det glæder mig vildt meget til at skulle lave. Den er til mig selv. Jeg er blevet så dygtig til at lave ting til mig selv. Det kan jo være, at man bliver helt bidt af det på et tidspunkt. Sådan at, så kan det være, at jeg slet ikke gider at lave noget til nogle andre, så er det kun til mig selv. Men nu har jeg altså også lagt ud med at lave rigtig meget til andre. Men der har jeg købt det her. Og egentlig i opskriften står der, at man skal bruge 2 tråde. Og den ene af dem var en mohair. Og jeg gider altså ikke med mohair. Jeg gider det ikke. Jeg synes, det er noget fnullerværk, og det. Jeg synes også, det krasser en lille smule. Så jeg er altså ikke lige mohair-pige. Og jeg gik faktisk rigtig, rigtig lang tid, før jeg fik fundet frem til, hvad det var for noget garn, jeg ville bruge. Og jeg er så endt med den her Woolewoo fra... Jeg har købt den på Garnius. Det hedder Woolewoo, det er deres mærke, og den hedder Soft Merino. Og det er et garn, hvor der er lidt polyamid i, altså 75% merino og så 25% polyamid. Og jeg har før brugt det, og jeg synes, det er et rigtig dejligt garn. Det er jo blødt stadigvæk, men har også lidt sådan substans. Det kan jeg egentlig godt lide, at det ikke er den der fuldstændig glatte, som meget af det der merino, jeg har siddet med, det er. Så det forhåbentlig hænger lidt bedre sammen. Men det var noget af et regnestykke, synes jeg, at få fundet ud af, hvad jeg skulle købe, og jeg ved ikke, om jeg har nok. Det håber jeg. Jeg har i hvert fald købt sådan, så jeg tænker, der er lidt ekstra, og så om ikke andet, så kan jeg bruge det til mit tæppe eller et eller andet andet, som jeg får lyst til at strikke. Men det er Swayline, sweateren. Anita Bleyer. B-L-E-Y-E-R. Ja, Bleyer måske. Men nu har jeg været i gang med den her strikkeprøve, men ellers så kan jeg godt lige mærke, at jeg har mange ting i gang, så jeg vil godt lige blive færdig med noget, inden jeg går helt videre med den. Sidste ting, jeg vil vise jer, det er bare noget garn, og det er noget meget grønt garn. Nu skal I bare se her. Ta-ta-ta-ta. Det er også den her Chao Trunte. Fra Hjertegarn. Og den er lige lidt mere skrig, end det kameraet lige viser jer her. Lidt mere skriggrøn. Meget sådan frisk limegrøn, vil jeg sige.
Og jeg tror ikke, han ser med ham, som jeg skal strikke til. Men jeg har en kollega, som er rigtig sød til at følge med i alle mine Instagram-opslag. Og ikke, at han er sådan særlig sådan strikkeinteresseret, men han er ret god til sådan at virke interesseret, skal vi kalde det. Stille de rigtige spørgsmål og sådan sige, hvordan går det med det, og hvordan går med det? Og så siger han sådan lidt i sjov, at det er også bare, du har jo ikke strikket noget til mig. Det var han lidt skuffet over, og det kunne du jo godt lide til at gøre. Jeg har absolut ikke lovet ham noget som helst. Men så kom vi til at snakke om, at han kunne godt tænke sig en hue, og den skulle være grøn, sådan en limegrøn. Så tænkte jeg, okay, hvis jeg nu lige kunne finde garnet, der lige kunne gøre det, så kunne det da være meget sjovt. Så det har jeg en plan om, at jeg skal prøve at have strikket det til ham. Den hedder 2x2, og det er bare sådan en beanie, helt næsten Justin Bieber-agtig hue. Helle Pachter, var det noget? Ja. Den ser sådan her ud i opskrift. Det er en gratis opskrift, og den er meget simpel. Den fylder kun én side, ja. Så jeg håber, at jeg kan finde ud af det. Må ikke. Men jeg synes, det egentlig, den er meget fin, og den har nogle fine udtagninger deroppe. Nej, slutter indtagninger op mod toppen. Så det må vi jo se, om det på et tidspunkt bliver det, jeg skal bruge tid på. Det er i hvert fald et frisk garn, og man bliver da glad af at kigge på det. Så ja. Har I set mine tulipaner? De er ikke fra haven, der er vi ikke lige helt endnu. Men jeg fik lige lyst til at forkæle mig selv med lidt flot forårsagtige tulipaner her. Så bliver man glad af. Nå. Men her til sidst, så vil jeg egentlig bare lige kort fortælle lidt om, hvordan det går med mig i det hele taget. Hvis I har fulgt med her i min afsnit, så ved I, at jeg går og har nogle knæproblemer. Og lige om lidt, den 22. marts, så skal jeg opereres. Jeg skal have lavet et nyt korsbånd, som jeg jo mistede for 20 år siden i en skiulykke, og har så levet uden, og har egentlig haft det okay. Men i august sidste år, der vred jeg i mit knæ, og så har det bare ikke været godt siden. Lige nu, der kan jeg godt gå rundt, og jeg kan ikke holde til at gå langt, og det var også derfor, jeg ikke skulle med til København med mit arbejde. Men jeg kan komme rundt, og jeg kan nogenlunde sådan fungere. Men det er ikke så godt, som det var før august, så derfor er jeg rigtig glad for, at jeg skal have lavet den her operation. Men det er også omfattende, fordi det er sådan en operation, hvor de går ind og tager noget sene et sted fra og putter det ind i knæet, og så får det til at agere korsbånd. Og så skal det sted, hvor de har taget det fra, jo også hele, og ja, der er meget genoptræning, og det kommer til at tage, de siger, 6 ugers sygemelding skal jeg forvente fra mit arbejde. Så der bliver jo forhåbentlig også noget strikketid, men der bliver helt sikkert også noget tid, hvor jeg bare kommer til at ligge på ryggen med benet oppe og har ondt og ikke kan så meget. Så det er lidt hårdt at kigge ind i, men jeg glæder mig også til at få det overstået nu. Nu har det stået på længe efterhånden. Og jeg fik jo lavet kikkertoperation der i slutningen af november, som jeg også lige havde lidt svært ved at komme mig over. Så jeg må nok indrømme, at jeg er lidt bekymret for, hvordan det kommer til at gå. Og ja, jeg håber på det bedste. I hvert fald så er jeg glad for, at de langt om længe ligesom har fået sat det her i værk. Jeg havde podcastet sidste gang i slutningen af januar, og jeg ville jo egentlig gerne have haft sat mig ned noget før. Men som så mange andre, så sker der jo bare alt muligt. Og jeg synes, jeg har haft en periode, hvor jeg har haft det sådan tungt. Jeg har haft svært ved sådan lige at samle mig om ting. Synes, jeg har mærket sådan lidt af de der sådan stressagtige symptomer, som jeg havde tidligere. Nu har jeg heldigvis været lidt mere ro på her lige det sidste stykke tid, men ja, der har været meget, og når jeg er meget presset, så får jeg migræneanfald, og så har man jo ikke meget værd. Så det har været træls. Og derudover så havde jeg også lige en tand, jeg fik rodbehandlet i vinterferien, hvor jeg jo ellers havde tænkt, at så vinterferien, så kan det være, at jeg får overskud til det der. Og så fik jeg rodbehandlet den her tand, og det er endda en tand, som jeg har fået rodbehandlet før, for det var ikke et år siden eller sådan noget. Og det skulle jeg så have gjort igen, fordi der var kommet noget betændelse. Og
Det skulle jeg have lavet ned i sådan en special tandlægefidus, som så kunne bruge sådan et mikroskop. Og for det første så var det selvfølgelig ikke særlig rart at få lavet selve operationen. Men altså, det er jo ligesom som det er med sådan en rodbehandling. Men efterfølgende så fik jeg simpelthen bare så ondt. Og ja, han sagde bare, at det der betændelsestilstand, det var bare sådan eksploderet. Så jeg fik jo så to forskellige slags antibiotika. Og ja, så der gik altså lige nogle dage. Det var om mandagen, jeg fik det ordnet, og så var det fredag, at jeg fik medicin. Og der havde jeg så gået i nogle dage, hvor jeg virkelig, virkelig havde haft ondt. Altså, hvor jeg bare havde lyst til at ringe til ham og sige, hiv den ud, og det skal bare være nu. Men jeg klarede mig igen, og det begyndte at virke heldigvis, og nu har jeg ikke ondt. Og i går var jeg så inde og få lavet det sidste, at få afsluttet den her behandling. Så nu er der forhåbentlig ikke mere bøvl med den tand. Så nu mangler jeg så bare at komme ned til min egen tandlæge og få lavet en plastikfyldning, fordi det ville de så ikke lave der. Så ja. Brug, masser af ting. Foruden sygdom og andre ting i den stil. Og så har der også været dejlige ting. Vi har blandt andet fejret mine forældres guldbryllup her i lørdags, og det var mega, mega dejligt. Og vi har også været i sommerhus sammen her for et par uger siden, med hele min familie sammen. Så ja, alt i alt har det jo været en dejlig tid, men også hårdt, og jeg kan jo godt mærke, at jeg stadigvæk ikke kan holde til det samme, som jeg kunne, inden jeg gik ned med stress. Og det er jo bare sådan, det er. Så det må jeg jo prøve at finde en vej i. Nå, nu tror jeg også, at jeg har talt længe nok til jer. Tak fordi, at I har lyttet med. Jeg håber, du har nydt det, og jeg håber, du bliver inspireret. Og jeg håber også, at du har lyst til at smide mig en kommentar her i kommentarfeltet og like. Det betyder rigtig meget, at der er nogen, der ser med og også giver til kende, at I ser med. Hvis du får lyst til også lige at tage et billede af, at du ser med og smide på Instagram og tag mig, så skal du endelig bare gøre det. Det synes jeg også er rigtig sjovt og hyggeligt. Jeg vil ønske, at jeg kunne komme med til Fiberfolk på lørdag, men jeg skal desværre sidde, og desværre er sagt på den bedste mening, sidde til gymnastikopvisning. Det glæder jeg mig også rigtig meget til. Men ellers så kunne det også have været skønt at komme over til Fiberfolk. Det har jeg ikke prøvet endnu i Vejle. Det må jeg have til gode. Men ja, husk også at abonnere her på kanalen. Og det kan jo være, du trykker på klokken, så du også lige får en notifikation om, når jeg laver noget nyt. Jeg håber ikke, der går lige så lang tid som sidst. Men til vi ses igen, så ha' det godt. Hej.